Hej de ordre, og velkommen til en ny video på kanalen. I dag er det søndag, og det betyder, at vi skal igennem en masse fede sensationer fra ugens løb. Og lige inden vi går i gang med det, så skal jeg lige sige tusind tak til alle jer, som der støttede os på livestream den anden dag. Det var en kæmpe fornøjelse, og helt klart noget, det kommer til at gøre igen. Måske endda fast hver måned, så smid et like, hvis du godt kunne tænke jer det. Derudover, alle jer, der har købt mundbind, vi har enten fået dem sendt, eller hvis I bor i Aarhus eller Aalborg, så har vi faktisk været ude og aflevere dem personligt. Så husk det, hvis I bor i Aarhus eller Aalborg, så kommer vi faktisk ud med de her mundbind her personligt og aflevere dem. Og jeg skal faktisk til København på mandag. Så hvis I bestiller et mundbind, så lover jeg faktisk, at jeg kommer ud med det, hvis det er i Københavns området mandag. Så bestil mundbind nu. Støt os. Det betyder helt vildt meget. Nu bare til introen. Søndag er dagen i dag. Er det sandt eller er det fiktion? Hvem har brug for fakta i dag? Den første sensation, det er omkring Liverpools Diogo Jota. Fordi i den her weekend her, der har han fået spillet en helvedes masse FIFA. Han har også spillet en del FIFA før og faktisk kommet i top 100 et par gange, hvis jeg ikke husker helt forkert. Men han blev altså nummer 1 i verden i den her weekend. I hvert fald, når jeg sidder her og optager, der er han stadigvæk nummer 1 i verden. Og jeg synes bare, det er lidt vanvittigt. I kan selvfølgelig lige se hans hold her på skærmen, og det giver god mening, at man er god, hvis man har sådan et hold her, og man så har sig selv 99 rated. Men fuldstændig crazy, at han bliver nummer 1 i verden. Og jeg tror, at der er en masse FIFA-spillere, der glæder sig til, at han begynder at spille noget fodbold igen, så de ikke skal møde ham i Weekend League. Men jeg har to ting lige her. Kunne det ikke være fedt, hvis vi alle sammen lige gik ind på Anders Weiergangs Instagram og spammede tag en kamp mod Shota. Det vil jeg nemlig rigtig gerne se. Den anden ting, det er der andre fodboldspillere, som I tror, der er på samme niveau som Diogo Shota? Eller er han bare den bedste professionelle fodboldspiller, FIFA-spiller? Skriv noget i kommentarfeltet. En af de største dage på året, hvis man kigger sådan noget fodboldmæssige fødselsdage. Fordi Neymar havde fødselsdag, Carlos Tevez havde fødselsdag, kronprinsesse Mary havde fødselsdag, og ja, hende tæller jeg med, for hun er en rigtig smuk kvinde. Og så selvfølgelig også Cristiano Ronaldo. Og i min optik, egentlig bedste fodboldspiller nogensinde. Mange andres optik, muligvis den bedste spiller nogensinde. Og vi skulle selvfølgelig lige have med, at han havde fødselsdag, fordi det er en stor ting. Han blev 36 år gammel. I hans 35. leveår, der læste jeg afsted, at han havde scoret 40 mål. I hans 36. leveår, det starter nu med i går, altså dagen efter han havde fødselsdagen, og score endnu et mål, og det var altså første mål i kampen mod Roma, og han fortsætter simpelthen bare, hvor han slap. Hvor mange mål tror I, han når at score, inden han sætter skoene på hylden? Fordi han har nu scoret 300 mål, efter han blev 30. Det er fuldstændig vanvittigt. Så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvor mange mål I tror, Ronaldo han når at score, inden han takker af for den her gang. Så forbi Ajax, fordi de har været rigtig meget ude at skide i den her uge her. Først der var det Brian Brobbey, en af de største talenter, der er i hollandsk fodbold, som der ikke forlænger med klubben. Og Ajax selv har været ude at sige, at han faktisk har fundet en ny klub. Så det er skidespændende at se, hvem det er, fordi der er ikke nogen, der har været ude at sige, ej, vi har lige hentet en af de største europæiske talenter, der er lige pt. Så jeg sidder jo og krydser fingre for, at det er Barcelona, som der har fået et kæmpe talent gratis. Men det er det nok ikke, for vi sejler rimelig meget. Men det var første bummert fra Ajax af. Bummert nummer to, det er Sebastian Aller. Han kom til for West Ham i det her vindue her, og var en af de dyreste handler overhovedet. Muligvis også rekordindkøb i Ajax, hvis jeg ikke husker forkert. Han har gjort det godt indtil videre. Problemet er bare lige, at Ajax de har lige glemt at skrive hans navn på listen, de sendte ind til UEFA. Så han kommer ikke til at spille Europa League, heller ikke selvom Ajax de har klaget. Så kæmpe bummert nummer to. Kæmpe bummert nummer tre, det er så den største, fordi André Onana, et af de største målmandstalenter, der er. Og når man er 24, han er 24. Når man er 24 som målmand, så er man stadigvæk et talent. De har jo lidt længere levetid og sådan, og sådan er det jo bare en målmand. Så han er et kæmpe målmandstalent, og han har været rygtet til Chelsea, til Tottenham, og jeg tror faktisk også, han har rygtet tilbage til Barcelona. Han har været rygtet lidt rundt omkring. Problemet er bare lige, for noget tid siden, så har han haft det lidt dårligt, og så har han sagt til lillemor, ah lillemor, jeg har det lidt dårligt, og hun har så taget nogle piller frem, som hun havde fået af sin læge. Det er i hvert fald det, historien den lyder på. Og så har han fået den pille, og så var det helt bare godt. Så var han taget til træning. Og desværre for ham, så var der desværre en uanmeldt test den dag. Og det var så en drugtest, og han er simpelthen blevet taget med hænderne lige i kagedåsen. Så han blev bandet et helt år, og må så ikke spille fodbold fra den 5. februar.
og 12 måneder frem. Kæft mand, en dårlig uge og Ajax. Det er, den er sgu ikke god. Men tror I på Onana? Tror I på, at han bare lige har fået en lille pille af lillemor? Eller tror I ligesom mig, at han har godt vidst, at det var lidt lækkert til performance det her? Så skal vi forbi min klub, nemlig Barcelona. Fordi Piqué, han har været skadet noget tid. Og alligevel formår han at dumme sig. Det gør han nemlig, fordi han har tit ytret sig om ting, han ikke burde ytre sig om. Og han har tit snakket højt om ting, han ikke skulle snakke højt om. Især ikke, når man er professionel fodboldspiller i en professionel fodboldklub. Og den her gang her, der har været ude i et interview og sige, dommerne, de holder simpelthen med Real Madrid. Han har faktisk decideret været ude at sige, 85% af alle dommer i spansk fodbold, de er Real Madrid-fans. Og at det kommer til at påvirke deres beslutninger, også selvom man ikke spiller mod Real Madrid, fordi at, lad os så sige, at man har en dommer, som der er Real Madrid-fan, og man spiller mod Getafe, og Getafe er ikke en rigtig konkurrent, så kan det være, at dommeren dømmer imod Barcelona alligevel. Det var noget af den, du har været ude at sige. Og det er rigtig, rigtig dumt at sige, især hvis hele dommerstaben og alle i La Liga-ledelsen, de er Real Madrid-fans. Fordi det har jo så givet dem en god grund til, at han højst sandsynligt bliver bandet i 12 kampe. Så godt klaret, Piqué. Du er da godt nok en klaphat. Og amen altså. Hvis vi ikke var fucked i forvejen på skader, så er vi det da i hvert fald nu på karantæne også. Så er det titlen og grunden til, at den her trøje her på. Liverpool må ikke spille Champions League i Tyskland. Så de må gerne spille Champions League. Og sorry, at vi clickbaiter og laver dumme ansigter i thumbnailen og alle de her ting her. Det bliver man nødt til for YouTube. Vi kan se det på vores visninger. Vi kan se, at der er mange af jer, der ikke har set den seneste video, for eksempel. Og der har vi da gjort alle de dumme ting. Men i hvert fald, Liverpool må ikke spille Champions League i Tyskland. Og det har noget at gøre med den her dumme virus, der er kørende lige nu. Og i England, der har de en ny variant. Og ja, man må ikke flyve ud af England til Tyskland, i hvert fald. Og det er jo et kæmpe problem, fordi Liverpool skulle spille mod Leipzig. Så nu er det så lavet sådan, at Leipzig skal finde en neutral grund, hvor de skal spille kampen. Og den neutrale grund er umiddelbart i London. Og det er jo så her, jeg ikke helt forstår, hvad der sker, fordi at hvis Leipzig så tager til London og spiller kampen, så må de vel ikke flyve hjem igen. Eller jeg er helt væk. Det giver i hvert fald ikke nogen mening op i mit hoved. Og der var også snak om i den her uge her, at jeg tror, det var Mönchengladbach, der skulle møde City. Og Mönchengladbach havde bedt om at spille kampen på MCH Arena i Herning. Og der tænker jeg jo, ellers tak til tysk virus og dum mutationsvirus. Hold jer væk. Men på den anden side, fed happening, hvis man kunne se den. Så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad I tror, der kommer til at ske med Leipzig, Liverpool og Mönchengladbach og City. Fordi der er masser at snakke om, hvad der kommer til at ske. At det skulle være én kamp. Men jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan man må flyve ind i England og så flyve hjem igen, hvis man ikke må flyve fra England og så til Tyskland. Det giver ikke nogen mening. Men det var alt for den her video her. Tusind tak, fordi I har set med. Tusind tak til jer, der altid støtter. Tusind tak til jer, som der er ultras. Ekstra, ekstra, ekstra tusind tak til jer, der altid smider likes. Og ekstra milliard tak til alle jer, som der også følger med på Instagram og liker det, vi smider ud derinde. Og deltager i diskussioner og gemmer vores opslag. Og alle de her ting her. I hvert fald, hygge idioter.